Europa og den grænseløse kærlighed er en historie om to menneskers liv, deres kærlighed, om hvordan de mødes, forelsker sig og bliver gift. Og alt skulle være fryd og gammel, men det er det langt fra. Vi befinder os i en verden, der er blevet mindre. Globaliseringen har gjort alt muligt. At forelske sig oversøisk, rejse, være glad, som Spies sagde. Og alligevel, når det kommer til stykket, når folk gerne vil gifte sig og få deres kone eller deres mand til Danmark, så har en masse love gjort det umuligt, nærmest, at det kan lykkes. Og det er ikke særlig smart. Det kan ikke være rigtigt, at man som dansker skal være tvunget til kun at gifte sig med danskere. Hvis man nu forelsker sig i en, der kommer fra Thailand, fra Vietnam, fra Afrika eller fra USA, som den foregående statsministers søn gjorde. Jeg ønsker med denne her bog at give læserne muligheden for at læse en historie helt sort på hvidt om, hvad det er, man går igennem. Det er ikke bare en lille historie, en overskrift i avisen. Det er en ægte sand historie om smerter og afsavn, om glæde og kærlighed, og om hvordan det kan lykkes at finde den eneste ene.